han sejle med en båd. Nu er det stort set overstået. Med mindre man har bil. Vi tager toget gennem et rør og kommer frem en time før end før. Og det er da egentlig ganske skørt. Og crazy. Sådan at køre fra ø til ø uden at sejle i sin egen sø. Men der er sgu ikke så meget at se i tunnelen med DSB. Ude af røret lige fart, så er vi på sproget, der er ret. Nu kan vi fotografere. Øen er kendt for sit fugleliv. De pippede kægt bag hvert et siv. Det gør de ikke mere. Toget kører over bro som en kugle ud af en kanon. Og det er da egentlig ganske skørt. Og crazy. Og så stopper turen her. Den var alle vores penge værd. Vi håber det bliver en stor succes. Tillykke til DSB. Majestæt med flere prøve køre turen her. Og det er live og på tv. Og det er med det.